Jo, der gjorde. Og så, nej, det virker. Hvor fint. Skal man stille op på noget? Eller andet? Ja, det kan jeg. Sådan der. Ja. Hej. Hej. Hej, Trunde. I dag er det den 12. i 1. 2013. Og klokken er 20:42, eller med andre ord omkring snart 20 minutter i 9 om aftenen. Ja. Yeah. Bam! Det er det helt kommet. Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg sidder og laver ikke så meget. Jeg keder mig lidt. Du er hjemme hos Johanne, så vidt jeg husker, fordi jeg lige har snakket med dig. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget. Fordi at det snart er vildt vulkanertid eller noget. Det skal jeg skulle lige falde min mobil, den lå i en afstand af 20 cm. Jeg kunne ikke nå den. Lidt pint. Nej, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 måneder til. Et halvt år til vi skal på vilde vulkaner. Vi skal helt sikkert med. Og vi har købt et telt, så vi skal sove telt sammen. Og ja, det kan simpelthen næsten ikke blive bedre, fordi jeg glæder mig så meget. Yeah! Ej, det var ret sejt det der. Det synes jeg altså. Ej, anyway, jeg glæder mig rigtig meget, og det bliver så fedt, når vi skal være sammen, og det bliver fedt. Oh yeah! Kæler mange knapper her, man. Jeg bliver helt forvirret. Hvor er det skønt. Jeg glæder mig rigtig meget til, at det bare bliver party af timing. Og vi skal virkelig hygge os. Men jeg gætter på, at når vi ser den her video, så har vi været afsted. Det er lige meget. Det er tanken, der tæller, ikke? Altså, hvis man tænker over det. Hvad fanden har jeg hat på? Nå, sådan der. Der er en sky. Ja. Ej, det er bare ondt. Gider ikke. Ej, men jeg glæder mig så meget, og du er simpelthen så dejlig. I dag, der hørte jeg en sang. Og jeg havde faktisk ikke... Jeg vidste ikke helt, hvad jeg tænkte. Men jeg tænkte faktisk på dig, tror jeg. Og jeg kan lige prøve, om jeg kan finde. Den er simpelthen så god. Og jeg kan så godt lide den. Fordi jeg så godt kan lide dig, ikke? Altså. Jeg ved godt, nogle mennesker vil sige, at det var sådan pænt låneragtigt, der sidder og laver sådan en video nu, ikke? Nu når klokken den er 20:45. Den 12. i 1. 2013, men det synes jeg ikke, fordi jeg synes, den her sang er rigtig god, og det vil jeg bare lige fortælle dig. Og når du ser den her video, så er det forhåbentlig fordi at det er en gave til dig. Fordi jeg har tænkt mig at lave den her video til dig. Altså ikke den her video, men ligesom sådan en, jeg har lavet til nogle andre, ikke? Men den er bare anderledes og god. Ikke fordi det er... Ja, du ved, hvad jeg mener, ikke? Og virkelig, når jeg hører den her sang, så kommer jeg til at tænke på alle de der gode good times, vi har haft sammen og sådan noget, ikke? Og dengang med Emil, det kan du godt huske. Det vil jeg ved, men nu kan det med Emil. Han kommer over for at spørge, om vi var søstre, og spurgte om nogle andre ting. Men det var så sjovt, ikke? Og vi virkelig hygger os. Det var den her sang, som spiller lige om lidt, tror jeg, hvis det virker. Og jeg ved altså ikke, om du kan høre den. Han ligner en hermer. Den spiller lige om lidt, tror jeg. Der sker ikke noget. Jo. Så det.
Ej, slap af, det er ikke mig, der synger. Jo, det kan vi godt sige, det var. Ej, jeg elsker dig rigtig meget, okay? At jeg kan føle glæde ved de allermindste ting. Det er første gang jeg prøver det her, så jeg sidder lige og leger lidt med det. Du er min allerbedste veninde. Der er ingen anden end dig. Vi vil altid hinanden det gode, altid sammen så længe vi kan. Du er det bedste for mig. Bedste veninder går igennem alting sammen, fordi de får hinanden til at føle som de heldigste piger. For du er min allerbedste veninde. Der er ingen anden end dig. Vi vil altid hinanden det gode, altid sammen så længe vi kan. Du er det bedste for mig. Du er min allerbedste veninde. Der er ingen anden end dig. Vi vil altid hinanden det gode, altid sammen så længe vi kan. Du er det bedste for mig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Det gør jeg faktisk rigtig meget. Hej.